En af de ting, hvor jeg adskiller mig i forhold til så mange andre dygtige rekrutteringskonsulenter, det er, at jeg lægger meget vægt på adfærdstrækkene. Og nej, det koster ikke ekstra for virksomhederne. Heller ikke selvom der kommer 100 ansøgninger. Det er med i prisen. Men adfærdstrækkene har det med at blive det afgørende beslutningsgrundlag. Jeg kan ikke huske, hvornår CV'et har været afgørende i en succesfuld rekruttering. Jeg kan simpelthen ikke huske det. I alle de 14 år, jeg har arbejdet. Det er adfærdstrækkene, der afgør det. Jeg er med på, man skal selvfølgelig have de der kvalifikationer med i rygsækken. Ja, og det skal man. Man skal også kunne jobbet. Du har 2 kandidater, der sådan er fagligt lige gode, kommer med samme uddannelse og samme erfaring. Men adfærdstrækkene, de er bare mega forskellige. Det vil jeg bare sige. Den ene her, det er måske en meget stille og rolig fyr. Den anden her, det er en, der er meget mere direkte. Hvilken af dem vil kunne jobbet bedst? Og det er vigtigt. Det er vigtigt at finde ud af. Også vigtigt at finde ud af, hvad er det for nogle adfærdstræk, der passer til jobbet, som har de naturlige adfærdstræk, der gør, at man faktisk kan løse opgaven.